Hej, mit navn er Nina Barfod Petersen. Jeg har taget oprydningsvejlederuddannelsen hos Sanne, og jeg har altid været god til at rydde op. Det har været nemt for mig, og jeg har været god til at hjælpe andre mennesker med at rydde op. Men grunden til, at jeg valgte denne her uddannelse, det er fordi, jeg manglede et sprog for og nogle rammer for, hvordan jeg kan hjælpe andre mennesker med at rydde op. Og der er Sanne utrolig god til at give et skub til, hvordan man kan komme videre, hjælpe andre mennesker. Noget af det vigtigste, jeg har lært på den her uddannelse, det er, at processen er ikke det samme for os alle sammen. Oprydning og rod, det kræver forskellig energi, og det er forskellige processer og forskellige vejledninger, man skal have for at hjælpe nogen godt igennem. Jeg har brugt uddannelsen både i min egen proces med at rydde op og renovere, hvor jeg selv bor, men jeg bruger det i høj grad også, når jeg hjælper andre mennesker. Så udover at det er en virkelig god uddannelse, og man virkelig får nogle gode begreber, rammer og teori for oprydning, jamen så er Sanne også bare et virkelig behageligt menneske, som med sin gode og kærlige energi guider og coacher dig igennem det her program som oprydningsvejleder. Så absolut min varmeste anbefaling herfra. Hej hej.